Scooby-Doo, hvad er Scooby-Doo? Altid gør gro. Skriger løser du min ven. Jeg sætter Scooby-Doo. Kommer du mig nu? Hvad er så Scooby-Doo? La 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 la. Jeg endte med ikke at løbe en tur, men Sofie gjorde, men i det mindste... jeg rørte det. Altså, jeg blev fået skidt på en fugl. Men hey, jeg løb 5 kilometer på 5. Ja, men du blev skidt på en fugl. Rasmus kan godt lide Sofie. Ja, tak. Drenge. Fornøjelse, boys. Fornøjelse. Skat, lad mig ud. Skat, jeg får klaret min mobil. Skat, jeg træner meget dårligt dernede. Få mig lige op, jeg er 25 år, please. Sofie, få mig lige op, jeg er 25 år. Sofie, hjælp mig. Au, Sofie, jeg får hovedpine. Hjælp mig lige op. Men okay, det her er ikke også grunden til, at... Nå, men grunden til... Men hvorfor har du bare en kæmpe numse lige nu? Fordi jeg har fået en træner af min røv. Come on, now watch me web. Now watch me nay nay. Okay, now watch me web.